Goddag, mine damer og herrer. Formanden og hans besætning byder dem velkommen ombord i Conairs Boeing 720B til Palma. Flyvetiden til Palma er i dag beregnet til 2 timer og 35 minutter. På turen har vi fornøjelsen at servere en kold anretning for dem, og der vil blive lejlighed til at købe toldfri varer. Vi beder dem læse brochuren Sikkerhed ombord, som findes i lommen i stoleryggen foran dem, og der blandt andet bemærke, at deres bord og stoleryg skal være i opret stilling under start, samt at rygning ikke er tilladt, når lysskiltet No Smoking er tændt. Vi er straks klar til start, så vi beder dem spænde deres sikkerhedsbælte og anbefaler dem altid at have bæltet spændt, når de sidder i stolen. Vi ønsker dem en behagelig flyvetur. Efter 14 dage i det smukke Spanien er jeg forelsket i alt, hvad der er spansk. Jeg bliver aldrig træt af vinen og champagnen, og selve sproget er mit yndlingsudenland. Der findes ingenting så let som det. Jeg klarer mig perfekt med mit olé. Jeg elsker dans og god musik. Viva España og måneskin og romantik. Viva España, en serenade på en balkon. Viva España og mad på ægte spansk facon. España, por favor. Sikken fest vi har haft nu i nat. Mine damer og herrer, vi skal nu gøre klar til landing, hvorfor vi beder dem indtage deres pladser og spænde deres sikkerhedsbælter. Formanden og hans besætning håber, de har haft en behagelig flyvetur. Det skulle glæde os en anden gang at få lov til at byde dem velkommen ombord. Tak for denne gang, og forhåbentlig på gensyn.